Jeg har gennem det sidste stykke tid fået flere henvendelser fra jer borgere omkring det budget, vi sidder og arbejder med lige nu her på Rådhuset. Og det lige spørgsmål, jeg får, det er, hvordan kan det være, at man i en kommune kan lave en ny vej eller en rundkørsel eller måske renovere et tag på en bygning, når vi samtidig hører, at der skal spares på de ældre og på børnene. Og det er i virkeligheden også et rigtig godt spørgsmål, som jeg her meget kort vil prøve at forklare. Det er nemlig sådan, at vi hver eneste år skal lave et budget. Og i det budget, der skal vi forklare, hvad vi vil bruge på anlæg, altså hvad vi vil bruge på nye veje og de her ting, som jeg talte om før, og hvad vi vil bruge på det, som hedder service, altså drift. Og hvad er så service, og hvad er drift? Jamen det er alt det, vi kalder velfærd. Det er vores skoler, det er vores ældreområde, det er vores børnehaver, og det er rigtig, rigtig, rigtig mange ting, som man i øvrigt kan gå ind og læse om på vores kommunes hjemmeside. Hvert år bliver der imellem den siddende regering og Kommunernes Landsforening lavet en aftale om, hvad vi som kommuner må bruge på anlæg, og hvad vi må bruge på det, der hedder service. Og den aftale er netop lige indgået. Og det betyder nu, at vi kan se, at vi er udfordret på det, vi kalder servicerammen, altså det, der handler om velfærd, hvor vi igennem de næste år skal finde imellem 50 og 70 millioner kroner, fordi det bruger vi for meget i forhold til den aftale, der er indgået. Og det er jo ikke en nem opgave, specielt ikke fordi, at vi er i den situation, at vi faktisk får flere nye opgaver som kommune, vi skal løse. Det er ikke bare i Gribskov, det er sådan set alle steder. Der har været en udvikling de sidste år, hvor rigtig mange opgaver går fra regionen, på sundhedsområdet, på ældreområdet, hvor vi skal løse nogle nye opgaver. Vi vil gerne løse opgaverne, vi vil gerne gøre det så godt, som vi overhovedet kan. Men for Gribskov Kommune og mange andre kommuner i Danmark, der betyder det, at vi nu skal i gang med en proces, hvor vi benhårdt er nødt til at se og omprioritere de penge, vi bruger på det, der hedder servicerammen. Det betyder så ikke, at vi ikke har penge til at lave noget anlæg. Det betyder det faktisk overhovedet ikke. Vi kan faktisk se, at vi over de næste år vil kunne lave nogle rigtig gode ting i forhold til udvikling og vækst på anlægsområdet. Men selve opgaven omkring besparelser på servicerammen, den går i gang nu. Og jeg glæder mig til den proces. Der er en høringsproces i gang ude hos alle borgere, brugere osv. Og vi vil i løbet af de næste uger sætte os sammen, alle partierne her på byrådet, i byrådet, og selvfølgelig tage det ansvar, som vi nu er valgt til, og prøve at finde den bedst mulige løsning for jer borgere og for Gribskov Kommunes fremtid.